sig. 168 svenske børn har fået narkolepsi, en sjælden hjernesygdom, der giver pludselig træthed, så patienterne uden varsel falder i søvn. Det samme gælder 121 finske børn og 37 norske. Vi tager veldig alvorligt, at disse børn har fået narkolepsi. Jeg skulle nok ønske, at vi ikke havde tilbudt vaccination til børn under 20 år. Norske eksperter mener, at vaccinen blev uddelt alt for rundhåndet, uden at den var blevet testet ordentligt. Altså i pengebruk og i konsekvenser, så er dette en af de største medicinske skandaler i moderne tid. Da influenzaen hervede, var der også krav om at vaccinere alle danske børn, selvom Sundhedsstyrelsen afviste. Vi vil vende med ministeren og dermed sikre, at det overskudslag af vaccine, vi i Danmark vil få, det kommer til at gå til børnene, så de også kan blive vaccineret. Ifølge Politikken er der i Danmark kun konstateret et enkelt tilfælde af narkolepsi, som følge af vaccinen mod svineinfluenza. Statistikker har vist, at der døde lige så mange mennesker af svineinfluenza i de lande, hvor alle blev vaccineret, som i de lande, der som Danmark kun vaccinerede de svageste grupper.